Jeg håber, vi kan gøre det. Det gør man. Nu kommer til at lyde, som om det er helt sin gang. Kunne man ikke hele tiden her? Den var fint på mig. Ja. Jeg vil ikke. Hvor er det er et bagenden af det? Ja. Du skal have hovedet ind over, tæt på dig her, ikke? Ja. Så stik benet ned i. Ja, det er godt. Okay. Kom så, Lars! Det kan du vente, jo mere du er væk. Åh, det er koldt! Så mange gode oplevelser på det. Mange tak. Og så skal I bytte. Nu kan du glæde dig til at komme ind. Nej, for lige Dennis skal lige, Lars skal lige redde Dennis. Ja, det er bare det samme, ja. Spændende og vente. I skal lige sikre, at I har nogen, der kan hjælpe jer. Jamen, jeg har Lars. Okay. Jeg kan vælge at hjælpe Venke også.